krammer jo en helt lang dag bare at lave ja, 10 biler, jeg skal stille og sælge. Det tager jo, det er 90.000. Det tager mig en helt lang dag at lave 85.000. Først skal jeg lige bruge en masse tid nu på at forsøge at komme ind. Når du kommer for tæt på det her, så kan den ikke åbne. Did you want me to perform? Karin Rusty Rebel, det er en, jeg bruger til at lægge og ræse rundt. Sandy Shaw og sådan noget. Det er ikke sådan så vigtigt. Så lige reparere den. Nej, der er ikke noget armor på. Brakes er der heller ikke. Jeg har opgraderet bullbar. Motoren er ikke opgraderet. Jeg har sat sådan en bullbar på. Der er tyverisikring på. Der er den der bullbar, jeg har ikke puttet truck bed, det ved jeg ikke hvad for noget. Nej, det er rigtig nok, den er bare som default. Og selvfølgelig, om den er ikke opgraderet og undtaget, så den kan man godt sådan sælge uden at miste for mange penge. Altså nogle af de der gadebiler, jeg har stjålet, jeg har så brugt over 200.000 på op, det er alle sammen jo. 200-300.000. Hvis der er alt der på, og lys og neonlys og alt muligt, så er det op på over 300.000. Så jeg har ikke så mange penge, men det er fordi, jeg har brugt dem på mine biler der. De fleste biler er jo så opgraderet lige undtagen til den her. Så lad os flytte den anden den der. Pissvasser, lad os flytte den anden dernede. Og så den jeg tager nu. Det er så den der ikke skal opgradere. Så lad os lige køre den ned i garagen her. Og opgradere lidt på mig og putte den sort nummerplade på. Fordi det er så den jeg beholder som nu, som den er der. Men den anden der,
den der Spunk, jeg kan ikke huske Bravado Spunk eller hvad den hed. Det var sådan en sports, det var ikke nogen muskelbil. Så den kan kun bruges motorløb der med sportsvogn. Jeg tror det er en muskelbilklasse. Jeg er ikke sikker. Det er så den her jeg beholder. Den anden der vil jeg opgradere til sådan en Arena Sports. Ja, det er en muskel Rapid Dominator. Jeg har en matebike, den der pisvasser. Nå, nu kan jeg lige pludselig vælge 100. Jeg er ikke level 100 nu, det så må jeg så være. Så lad os putte lidt på det, fordi den jeg beholder. Ikke racer, det er 22, det er for mange penge lige nu. Bombers. Jeg vil lige putte noget på, så jeg kan se, at der er en forskel. Det er så den her jeg beholder. Og sort, begynder ikke at bruge en masse penge på det der. Det er så også 21.000 til motor. Det er 760, det kan vi godt gøre. Ja, det kan vi også putte på. Det skal være som den er der. Horn. Lys. Put headlight. Det er 5.000. Nej, det der neon kit kan koste 100.000. Tyveri sikring er på. Lad os lige skifte pladen til noget andet. Nej, ikke roof. Se lige, der kommer sådan noget carbon halløj. Det synes jeg ikke, fordi det spærer usynet, jeg måske kører. Det må jeg finde ud af en anden gang. Selv nej. Yes, de må godt komme på. Skal næsten være den her.
Lad os starte med at putte den på. Jeg må rode med det senere. Det er så den, jeg beholder selv. Altså de koster, jeg har jo kigget på det mange år siden jo. Koster jo, ja, en af dem koster 500.000-300.000. Jeg har købt en sport, en rød sportsvogn til 200.000. Det er en af de dyreste, så har jeg købt sådan en pansereret, jeg bruger sådan en limousine der. Jeg fik 2.000 for at føre morgenet. Det er med til at betale nogle af udgifter. Lige kører den ind her nu. Så den der bil foran mig her, den der amerikaner flyder, så må måske også rykke den op, den skal sælges også måske. Gør det ikke lige nu. Men lad os så rykke dem hernede i bunden. Nej, den bare være som de er her. Og så den der. Den der sprong, flyt den hen på den anden side her, hvor den blå står. Jeg skulle lige vente lidt, jeg kan ikke trykke på noget, der kom den. Flyt den der hen, hvor den der blå stationcar er. Ja, en godt, tror jeg, her. Nej, så lad os flytte. Surferen flytter vi hen til den der flyder der. Nej, den må så stå der. Jeg kan ikke se det nu, jeg vil være træt nu. Den der. Surferen står der. Indgården kommer hen der, hvor amerikaneren står, som jeg ikke husker, hvad hedder der. Nej, det er den Empire, der kommer derhen. Fordi den der Empire må vi flytte, den skal op til de der stjålne biler på et tidspunkt, eller sælge mig selv den her. Fordi der står en mere deroppe, sådan en burger, der havde noget med burger, eller der står en mere eller to. Det finder vi lige ud af, vi lige kører op og kigge. Nej, den her skal ombygges til sådan en arena, hvor det her er en, jeg beholder til at ligge og rejse rundt i og køre motorløb.
det er også det. Det er så en sports, det er ikke en muskelbil, det er en sportsklasse. Den her blev nok nødt til at sælge den her. Det er bare, jeg har for sovskyld. Som jeg bare ligger, det er sådan en bedstefars bil, bedstefars amerikanerflyder. Det er en, jeg kan finde igen på gaden for sovskyld. Yes, jeg kan ikke styre, nu skal jeg lige færdig med det der. Det var ikke mig, der gik ud der. Men i hvert fald få den flyttet derop. Der er ikke plads endnu. Der er en halv time, så jeg kan sælge næste bil. Nej, det var en, jeg synes, det var meget sjovt at køre rundt i. Så nu kommer han og begynder at hive mig ud af den bil her. Nu vil jeg så lige komme væk. Og nu trykker jeg for lang tid. Jamen nu når han at hive mig ud og alt det der fis der. Nu stjæler han min bil måske. Meningen at køre ind i, om jeg kan ikke styre bilen rigtigt, jo. Men jeg er alene på server nu, så der kommer ikke en anden spiller også lige pludselig også, så skal til at skyde og springe bilen i luften og sådan. Den skal ikke ind i græs, den skal bare lige få køre lidt inden. Stiller den ved siden af her. Nå, det er det, jeg bruger GTA Online til, det er at køre billøst. Man kan ikke gøre det med ikke, den her computer at køre. Online, stunt race og en mulig kørte jeg engang. Jeg kan ikke huske, hvordan man gør det med nu. Det er mange år siden nu. Nå, der var så en plads her. Så den kan godt komme kørende ind her nu, så. Der skulle ikke være plads. Jeg ved ikke, hvad jeg har lavet der. Jeg må lige rykke rundt. Man må lige fjerne så en bil mere.